is popcorn, som jeg sagde til dig tidligere. Så går jeg over til Andrea, okay? Ja, ja. Okay. Okay. Jeg kan ikke have noget mere. Nu sagde jeg, at jeg skulle spise pandekager. Ja, men så må jeg dyde dig i øret. Nej! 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 Ej! Jamen, så må du i gang for helvede! Vi går ud og træner! Kokasse. Ja, ja. Nej. Ej, du må ikke kalde mig en kokasse, Andrea. Så bider jeg dig i nabet. Nå. Vi går nu, okay.